Hej, rigtig hjertelig velkommen til Sønderborg. Vi er en ny spiller på mødemarkedet, hvilket vi gerne vil vise frem som værtsby. Ja, Helle, nu siger du godt nok, at vi er nye på konferencemarkedet. Og det er også rigtigt, men samtidig så har vi jo altså også meget erfaring. Prøv at tænke på spejdernes lejr med 30.000 spejdere og Bon Jovi med 25.000 deltagere. Og, eller hvad med Feuerwehr Sternfahrt med de her 3.000 brandmænd? Ja, vi har også haft Climate Neutrality-konference og IEEE Power Engineering. Der er egentlig mange at nævne. Så selvom vi er nye, så har vi en masse erfaring med. Til gengæld er vi grønne, når det kommer til bæredygtighed. Vi har en ambition om at være CO2-neutrale i 2029. Det gør vi gennem Project Zero, som igangsætter nye projekter hvert år, for at vi kan nå vores mål. Mange kender sikkert Sønderborg for det historiske. 1864, Dybbøl Mølle og Sønderborg Slot. Men vi er meget mere end det, og byen har de senere år udviklet sig meget med blandt andet byens havn og en række nye vartegn. Det moderne Sønderborg. Vores genboer på den anden side af sundet er Alsjøen, som blandt andet huser universitetet med studerende fra over 50 lande. Det, sammen med de multinationale virksomheder, er med til at give en helt speciel international stemning her i Sønderborg. Ja, og så er Sønderborg jo også UNESCO Learning City. Og vi har også fået prisen som den flotteste handelsby i Danmark. Og så har vi et rigt kulturliv. Der er meget at vise frem, og der er faktisk meget, vi er stolte af. Vi har bogstaveligt talt udsigt i verdensklasse. Vi har vores egen lufthavn, og det tager kun vores flyvende gæster 10 minutter at komme ind til vores hotel. Og når de så er her, ja, så tager det 3 minutter til at cykle ned til Helle på Alsik. Ja, hvor er det dejligt, Helle. Her i Sønderborg kan man cykle eller gå rundt. Man kan bare lade bilen stå. Og det er da fantastisk at kunne kombinere et fagligt program med frisk luft og motion. Sønderborg er en konferencedestination med egen konferenceservice og et erhverv, der bakker op. Vi er fælles om denne ansøgning, og vi glæder os til at byde alle velkommen og vise, hvad Sønderborg kan.